Godmorgen alle sammen og velkommen til endnu en hoteltur hernede fra Dubai. I dag der skal vi simpelthen vise JA Ocean View Hotel, som ligger helt hernede ved JBR Beach i Dubai. Et fuld luksushotel, 5 stjerner venner, fuld fed. Jamen det her det er max fed, det kan jeg godt love jer for. Så er det altså billigt, momme. Det er det, vi betaler 700 kroner per nat for to personer i alt, uden noget som helst. Men i forhold til lokationen, i forhold til, ja, I får lov at se hotel, det er... Det er, man får noget for pengene. Det er vildt. Og venner, hvis du skulle være ny herinde på kanalen, så skynd dig ned og smid subscribe, hvis du godt kan lide de her guides til hele verden. Hvor mamma og jeg altså for fremtiden også kommer til at lægge hotel reviews op rundt omkring og bare vise alle steder og sådan noget. Altså, det er alle mulige forskellige videoer, der kan komme her på kanalen. Men lad os da lige smutte en tur ind på hotellet. De har blandt andet en opvarmet pool, og det sætter vi pris på. Det sjove ved det, det er også, at vi har lavet den her... I kan se den gangbro, der er deroppe. Ja, vi gider i hvert fald ikke tage den normale entré ind gennem receptionen, som er lige derhen ind under. Fordi de har lavet en smutvej. Og den er noget bedre. Altså hvis vi lige hurtigt skynder os over vejen her, og så trykker på, ja venner, I kan måske allerede nu regne det ud. Ja, der er en elevator, venner, og det, ja, vi elsker bare elevatorer, fordi så skal vi ikke selv gå. Men til gengæld, hvad Padukan elsker, altså location, lige ved siden af Mac'en. McDonald's. Der ligger også en Burger King og KFC derovre. Og en Pizza Hut. Og så ligger der en Texas Chicken dernede. Åh, men venner, jeg er i himlen. 5 fastfood-restauranter lige ved siden af hotellet. Til ingen penge. Det kan godt være, den ikke virker så tidligere om morgenen. Ej, ja, mamma, de har låst den, ser det ud til lige der. Nå, ja. Wow, poolen er heller ikke åbent endnu, fordi vi er i dag rigtig, rigtig tidligt op. Ja, på grund af, at vi i dag godt kan få filmet nogle videoer for jeres skyld, så der ikke rigtig er nogen mennesker. Så må vi prøve at gå ind igennem receptionen. Jeg ved heller ikke helt, hvad de siger til, vi går der ind igennem. Det lugter bare langt væk af 5 stjerner, det her, når man ja, altså det her for 700-750 kroner. Wow. Ocean View Hotel. Jamen, det er jo så smukt, så smukt, så smukt. Her er indgangen simpelthen. Wow, siger jeg bare. Og på grund af corona, så skal vi ind herover til højre, og når man går ud igen, så exit derover i venstre side. Der er rigtig mange shops. Små souvenirshops derinde. Ja, det er lidt det sjove ved det her hotel her. Der er der simpelthen det hele, der er... ja, lad os lige få lidt håndsprit, mamma. Uha da. Det må man gerne være grådig med. Det må man gerne frose lidt med. Det her, det er sgu hotellet, venner. 5 stjerne entré her. Og så bagagen bliver bare leveret op på værelser, og man kan sidde og vente lige der. Det er faktisk der. Vildt. Jamen, vi kan sgu sikkert gennem receptionen. Du æder med dejligt. I må også beklage, hvis vi ikke taler lige så højt i dag, når vi kommer længere op. Men klokken den er altså 7:20, og folk de ligger og sover. Ja, vi har fået klagerne op på det her hotel. Pallo kan sidde og råbe lidt her den anden dag, så det endte med, at de prøv at høre, hvor højt du også taler nu. Men det var på grund af, at mamma og vi livestreamer. Mamma, trykker du derovre, så vi kan komme nogle vejene. Og vi bor på 20. etage. 20. etage? Nej, vi skal først overvise pool og fitness. Pool og fitness, og det er super, super fint også. Det håber jeg bare, at man godt kan komme ind. Jeg krydser fingre. Jo, det skal man kunne. Og så elevatoren. Åh, mamma, vis det til højre. Vis det til højre. Der er nok låst nu. Ja, prøv lige at overveje det her, venner. Inde på hotellet, så er der altså en 5-stjerne sportsbar, det kalder vi den i hvert fald. Og der er masser af fladskærm rundt omkring. Overvej lige, hvor fedt et loungeområde det her det også er. Og så lidt hyggelig musik. Venner, det her det er altså også bare fuld ild. Men lad os lige hoppe ind igen. Vi starter med vis fitness. Det har jeg nok stadig lukket. Der er også spa herinde. Da. Du har hængt om momme i går, var inde for at prøve at slå PR. Og der er simpelthen allerede nu, momme, folk derinde. Wow. Det er fitness det her simpelthen. Wow, ja, her kan I simpelthen se det, venner. De har sgu lidt af alle maskiner. De har nogle rigtig, rigtig sjove maskiner også, men der er sgu det, man har brug for, hvis man godt kan lide at komme i form, ligesom mamma og jeg. Uff, nogle overarm, vi har. Mamma, lad os komme ind og vise poolen. Det er den, der er interessant. Ja tak. Jeg vil også sige skud ud til dem, der er ude i fitness her til morgen. Vi havde nok mere valgt det her, hvis vi skulle vælge noget. Og der kan man altså få øl, momme, venner, Heineken, bier, en halv liter. Wow, siger jeg bare. Koster 60 kroner, tror jeg faktisk. Men det er så også okay, fordi man kan sidde her og nyde den, og så med udsigt ud over Dubai. Selvom det godt nok kun har 3. etage, så er det super, super lækkert. Momme, det virker til dem, der de lige er kommet op fra elevatoren her. Hvad sker der? Det er altså elevatoren derovre i baggrunden, og her har vi altså den opvarmede pool, venner. Amen, jeg kan godt love jer for, den er fuld luksus. Prøv lige at overveje den der. Fuldstændig spejlblank. Amen. Det her, det er sgu da, momme. Wow, hvorfor har vi ikke lige badebukser på, så vi går op i? Det er faktisk lidt for dårligt. Til gengæld, så kan vi lige tage et selfie herovre. Nå, lige momme ind, og så får jeg lige hurtigt skudt et billede af dig. Kom ind bag. Ja.
Så står han der, ham selv. Ham selv, Vomme. Ja. Hvor mange likes har jeg fået? Du har fået 134 likes, Vomme. Så gik det ikke så godt. Ja. Men venner, det er altså fint, og så tager man bare selv håndklæder der, fordi det er 5-stjerne hotel, så er der altså alle de håndklæder til rådighed, man gerne vil have. Jeg tror også, de giver en af dem, hvis det skal helt rigtigt. Ja, det kommer ind på, hvor meget de har at lave, fordi de skal sgu heller ikke på overarbejde. Men ja, det her, det var simpelthen poolen, venner, og som I kan se, fuld ild, fuld luksus, fuld fed. Ja. 2021, fuld vægttab. Nu skal vi simpelthen bare op på hotelværelset, og det er det. Det er aller fedeste, det er helt deroppe. Oj, jeg svejer i ryggen. Wow, jeg svejer i ryggen. Rum, så ramler vi 20. etage, mamma. Og nu skal vi altså være lidt stille, men prøv lige at se her. De har sgu ikke lige haft råd til at forvaske vinduer, men overvej lige den her udsigt. Wow, siger jeg bare. Det er Dubai Marina, der ligger dernede. Ja, det er rigtigt. Lige dernede, som I kan se dernede i baggrunden. Dubai Marina. Fuld ild. Og mamma, vi bor altså i rum nummer 2007. Så vi skal herhen og så til venstre. Og vi skal altså lige tige lidt stille. Vi skal ikke galpe op ligesom sådan en køder. Det vilde ved det her hotel, det er, at de kun har værelser med udsigt ud til vandet. Som I kan se, der er ikke nogen værelser over på den her side. Kun til den anden side. Og vi har altså stadig været lidt heldige med vores værelse, synes jeg. Ja, det har vi. For vi kan altså se Atlantis The Palm, og vi kan se Skydive Centeret, og nu skal vi simpelthen også bare ind, for du larmer din gamle hundelort. Det er jo godt, at der er nogen, mand. Jamen her, vi har fucking boet i 2 dage. Ej, en dag. Ej, prøv at se. Wow. Hvorfor er det altså ikke tændt noget lys, står der helt vildt. Prøv lige først at se herinde. Badeværelse, hurtig badeværelse. Mamma han har været på toilettet, fej for sublen der. Dejlig badekar. Mamma han var i badekar i 2 timer i går aftes. Han sagde, at han tog en time for at fylde badekarret op. Og herinde, amen. Wow. Hvis der er nogen af jer, der måske kan kende, så er det her, hvor vi i går lavede en livestream. Eller ikke i går, når I ser den her video, men vi har lavet en livestream herinde, hvor folk ikke vidste, hvor vi var henne, hvor vi sad i den sofa. Hotel, altså de fandt ud af, hvad for hotel vi var på. Vi indrømmede bare ikke, men det var lidt vildt. Jeg tror ikke, hvordan de gjorde det. Men nu kommer det vildeste. Ej, men altanen, udsigten. Ej. Hvordan åbner det her? Prøv nu at skubbe ud af din hundelort. Ja, prøv at se her. Overvej lige, hvor luksus det her er, venner. Amen. Wow, mamme. Wow. Hvad siger vi så? Ja, det er igen det. Hvad er det, man betaler for? Og her, der er det udsigten, man betaler for. Udsigten. Det er også en smule servicen for, at de kommer og tager ens kuffert, ligesom. Poolen igen. Nej, der er efterhånden pool på så mange steder, men til gengæld poolen, den er opvarmet, så man betaler også en smule for poolen og dens opvarmethed. Amen. Overvej lige det her. Og hvis I virkelig har gode øjne, ligesom jeg har, så derude har vi Atlantis The Palm. Dernede har vi Skydive Centeret, og så ude i baggrunden, man kan ikke se dem, der har vi Burj Al Arab. Det er et af de eneste 7-stjernede hoteller i hele verden, og dernede forhindringsbanen. Ej, men momme, det her det er da fuld luksus. Jamen virkelig, så det her det kan 100% anbefales. Men egentlig vil vi også tage af for den her video, så ja, tusind tak fordi I gad at se med. Smid som sagt det der like og subscribe, hvis vi skal lave flere af sådan nogle hotel-tours her rundt omkring i verden. Og jamen igen, det... Hvis I har nogle andre guides til, hvad vi skal lave, når vi er afsted, så skriv det i kommentarfeltet. Alle ting sætter vi pris på den her kanal her, der kan der altså komme videoer op fra alle ting, fra alle verdens 7 hjørner, hvis man kan sige det sådan. Men tusind tak fordi I så med. For en aller sidste gang, glem ikke at like og subscribe, ellers er der ikke andet for end bare at se. Vi ses i vores næste video her på kanalen. Adios.